Velkommen til denne tredje præsentationsvideo af Mintzbergs teorier. Og denne gang så er vi lige nødt til at have et kort kapitel om, hvordan Mintzberg egentlig kan applikeres i en dansk kontekst. Og der bruger vi altså Sørensens bog omkring netop Mintzbergs teori i den dansk sammenhæng fra side 189-90 primært. Fordi Mintzbergs teorier om de der syv basale konfigurationer, de er baseret på organisationsundersøgelse i Nordamerika, og det betyder altså i praksis, at det er Canada og USA. I amerikansk sammenhæng kan en lille virksomhed eller organisation godt have 250 ansatte. I Danmark der forholder det sig imidlertid anderledes, fordi 99% af alle virksomheder i Danmark, de tilhører små og mellemstore virksomheder. Dem kalder man også SMV'er, med mindre end 250 ansatte. Så i Danmark der har vi en hel del mikrovirksomheder, som kun har 0-9 ansatte. Hvordan kan man have 0 ansatte? Jo, det kan man, hvis du er en enkeltmandsvirksomhed. Så er du alene i din virksomhed, og du har ikke nogen ansatte. Men altså i Danmark er 87% af alle virksomheder, de tilhører mikrovirksomheder, hvor der er mellem 0 og 9 ansatte. Og 10%, de tilhører det, vi kalder små virksomheder, de har mellem 10 ansatte og 49 ansatte. Og så er der mellemstore virksomheder, de har imellem 50 og 249 ansatte. Og de udgør kun 2% af virksomhederne i Danmark. Og så har vi i Danmark de store virksomheder, som altså defineres med mere end 250 ansatte, og det er faktisk kun 1% af virksomhederne i Danmark, der er så store. Og disse store danske virksomheder, de vil jo i USA blive betragtet som små virksomheder. Nå, men en stor dansk virksomhed er derfor lille amerikansk målestok. Men derfor kan Mintzbergs teorier alligevel godt bruges. I en organisationsanalyse, som vi skal lave i det her fag, jo, der kan det derfor være vanskeligt at identificere organisationers forskellige dele, især teknostrukturen og støttestaben. Disse kan måske bestå af én person, som samtidig har andre funktioner. Det vil altså sige, at personen kan være ansat til at udføre et eller andet job, som er hans faglighed, men samtidig har ansvaret for eksempel kvalitet eller en eller anden støttefunktion. Det betyder, at de her strukturer de kan være til stede uden strukturelt at fremstå fysisk afgrænset i form af en enhed eller et kontor eller en afdeling eller noget lignende. Det kan være svært at se, når man kigger ind i sådan en virksomhed. Så vil man være tilbøjelig til at sige, nej, men de har ikke nogen støttestab eller de har ikke nogen teknostruktur. Bare fordi der ikke er en afdeling, der hedder økonomiafdelingen eller noget, der hedder kvalitetsafdelingen eller sådan noget. Men det betyder ikke, at de ikke har de her strukturer. Det kan godt være, at de er der indlejret i en person, som også har andre funktioner. Så det skal du være opmærksom på, når du prøver på at kigge på en virksomhed, og så prøver at finde ud af, hvordan kan vi få Mintzberg til at passe ind i de her teorier. Fordi I bliver bedt om at finde ud af, om det er et adhokrati, fagbyråkrati, maskinbyråkrati eller whatever det er, at er Mintzbergs teorier. Og det, der er afgørende for eksempel, det er, hvis du kan identificere en teknostruktur. Det vil altså sige, dem, som sætter rammerne for, hvordan alle andre i virksomheden skal arbejde. Det kunne være en kvalitetsafdeling, eller ja, noget i den stil. Hvis de gør det, så vinder de ligesom strukturen, og så vil den typisk være et maskinbyråkrati, som vi har diskuteret i de tidligere videoer. Men det kan meget vel være, selvom du kun har en virksomhed på 9 ansatte for eksempel, så kan det godt være, at en af personerne tager sig af de standarder og normer og regler, vi arbejder efter, så hele organisationen faktisk er underlagt det her, og i praksis fungerer som en teknostruktur. Men når du kigger udefra og ind, så kan du ikke i deres organisationsdiagram se, at der er en kvalitetsafdeling, eller at der er en økonomiafdeling, en HR-afdeling, eller alle de der andre støttestabsafdelinger, som normalt er i større virksomheder. Derfor skal du være mere påpasselig, når du prøver at analysere en organisation for at finde ud af, er de der alligevel, selvom jeg ikke kan se dem. Så, det du kan gøre nu her, nu laver vi lige en kort øvelse. Du kan jo prøve en gang at relatere dig til din egen virksomhed. Du har selvfølgelig ikke en virksomhed,
Ja, det kan man selvfølgelig ikke udelukke. Der er flere MPL'er og studerende, som har deres egen virksomhed. Men når jeg mener din virksomhed, så er det den, du har en tilknytning til. Du har et studiejob, du har engang arbejdet der. Prøv lige en gang at overveje. Hvad er det for en type virksomhed? Er det en mikrovirksomhed? Er det en stor virksomhed? En mellemstor eller en lille virksomhed? Altså, det bliver jo så defineret af, hvor mange ansatte der er. Og når du så ligesom har overvejet det, kan du så identificere en teknostruktur eller en støttestab i det her? Ikke nødvendigvis en afdeling, som det er i store virksomheder, men er der en person, der har ansvaret for de her ting, og som hele virksomheden egentlig arbejder efter, især teknostrukturmæssigt? Det kan du overveje. Så det var sådan set bare det, jeg lige ville sige med den tredje og sidste video omkring organisationsdesign og Mintzbergs teorier, og den her gang altså, hvordan kan de egentlig bruges på danske forhold? Det næste, det bliver så i den næste video og den næste afdeling af det her forløb, det er, at vi skal lave en strukturanalyse af en organisation. Så der kan vi prøve at bruge det her i praksis.